En wiki er en webtjeneste, der er designet til, at mange kan samarbejde om at udarbejde fælles ressourcesamlinger og websider. Her kan du og eleverne dele og samarbejde om dokumenter, artikler, billeder, videoer, links og alt muligt andet indhold. Du kender sikkert Wikipedia, som er et næsten ubegribeligt stort opslagsværk, der er produceret ved, at brugerne samarbejder om at udarbejde artikler. Hvis du ikke lige har mod på at lave dit eget Wikipedia, kan du måske nøjes med at bruge Wikispaces til at lave faglige opslagsværker med eleverne som producenter, lade eleverne lave et simpelt websted og mere afgrænsede emner, lave arbejdsrum, hvor eleverne har adgang til undervisningsforløb, arbejdsbeskrivelser og ressourcer, og hvor elevgrupper har deres eget område på wikien, hvor de kan samarbejde og producere. Lave en digital e-portfolio, hvor eleverne reflekterer over og dokumenterer deres læring. Samarbejde med andre klasser og elever, måske fra helt andre skoler i andre lande. Mulighederne er nærmest ubegrænsede, og det hele er fuldstændig gratis. Bruger du wikien i uddannelsesmæssige sammenhænge, får du en gratis konto, som du normalt skulle betale hundredvis af kroner i abonnement for. Wikispaces er en sikker platform, hvor elevernes identitet og det indhold, de producerer, som standard ikke kan ses af andre end wikiens medlemmer. Dette kan du som underviser dog godt ændre. Der er ingen begrænsninger for, hvor mange wikier du kan oprette, eller hvor mange elever, der kan samarbejde om en wiki, og du og eleverne har masser af plads til at uploade og dele alle filtyper. Det er særdeles simpelt at oprette en wiki, og lige så let at få alle eleverne tilmeldt, endda uden de behøver at have en e-mailadresse. Flere tusinde uddannelsesinstitutioner verden over bruger det anerkendte Wikispaces som en essentiel del af undervisningen. Er du og dine elever klar til at stifte bekendtskab med Wiki-universet?